Så er vi nået til vores sidste nye hus. Huset ligger uden for Molasana i gåafstand til bager, bar, købmand, apotek og posthus. Som man ser, så er der en fantastisk udsigt. Og der er en kæmpe terrasse, som er både er overdækket og åben. Så der er alle muligheder for at få masser af sol og nyde måltider og hygge i sol eller i skygge. Der er en del frugttræer på grunden, masser af oliven og andre frugttræer. Der er lavet en plunge pool af en gammel vandbeholder. Den bliver benyttet flittigt i de varme dage. Bagved er der et kæmpe grillområde med 3 slags grills, håndvask og åbner selvfølgelig døren lige ind til køkkenet, så man nemt har forbindelse ind til køkkenet.